Ekspeditioner kan være lange, og nogle er dokumenteret, at de er rigtig lange, helt til Nordpolen eller hvor det er. At sådan er det, der føltes i dag, men det har nok ikke været tilfældet. Men sådan er det, når man bevæger sig lidt uden for sit område. Men i hvert fald har det været positivt, der hvor jeg har været i dag, synes jeg. Det har været nogle positive, gode, fornuftige oplevelser. Så det er jeg rigtig glad for. Og nu her om et par timer, så skal jeg i gang med en testperson. Den første for mit vedkommende, og det glæder mig også rigtig meget til. Jeg lavede en video tidligere her i formiddags, eller her i morges, og den har fået meget kritik, og man kan sige, at sådan kan man ikke gøre det, og det er for dumt, og så videre. Det overrasker mig slet ikke, men jeg tænker bare sådan lidt, at hvis nu man gjorde det på den her måde, at man siger, okay, det der, det kan jeg gøre bedre, fordi at så længe statens skråstreg politikerne og det andet et eller andet sted bare lige glade og går til valg på noget med, at jo, selvfølgelig, vi går ind for hamp og cannabis, og senere hen, så er det bare en fis i en hornlygte, der bliver brugt en masse skattekroner på noget unødigt. Så kunne man jo gøre det på den her måde, jeg har gjort det på. Eller i hvert fald gøre det bedre, fordi så vil jeg da erkende, at så har jeg ikke gjort det godt nok. Og i stedet for at se det negativt, så se det positivt, konstruktivt, hos dig selv. Fordi at det kan da kun blive bedre, og det er det, jeg tror, der er vigtigt, og vejen frem. At så kan jeg jo erkende, når man så lavede jeg den første, og den var fyldt med fejl. Og så er der måske nogle andre, der laver noget, hvor jeg så kan sige, tak fordi I gjorde det bedre, fordi nu har jeg lært af de her fejl. Og det er jo det, vi skal huske på, at vi er jo blot mennesker. Så det er ligesom, sådan må det være, tænker jeg. Det er stadigvæk en smule køligt, det er lidt lunere nu, så det kan jo være, der er noget sol på vej. Ja. Lige 2 sekunder. Nå, men i hvert fald, sådan noget som at kunne give til sin læge noget dokumentation eller et eller andet, hvis ikke der er et link for, at det kan lægen sætte sig ind i nu, hvor at hvis man kontakter sin læge, og lægen siger, at det er konsultationstid, det vil så sige, at lægen faktisk mener, at lægen ikke har tid. Fordi at det stadigvæk er et system, som det er, og så videre, fordi at det der med at selvjustere og have mere end, eller selvstudere og have mere end tid nok til det, ikke er tilfældet hos størstedelen. Og det må man jo så sige, at okay, det er fint nok. Men lægen har jo et ansvar og er glad for at studere, fordi hvis ikke de var glade for at studere, jamen, så ville de ikke være læger. Så derfor, så findes der noget materiale eller et eller andet, og er du en af dem derude, som siger, jamen jeg har faktisk noget rigtig godt materiale, og det vil jeg gerne dele, sådan så man kan printe det ud, man kan komme det i en kuvert, eller man kan tage det med sig, man kan komme det i en plastiklomme, tage det med sig, gå til lægen og så sige, hej, jeg kommer lige for at aflevere det her, og jeg vil gerne have, at du sætter dig ind i det. Det er en af mulighederne. Det var alt for nu med den her lille fantastiske video, og nu begynder jeg at blæse og storme. Ah! Nej, sidst men ikke mindst, sov i fred og våg med glæde. Hej.